I denne video der vil jeg vise dig, hvordan du søger med wildcards. Og wildcards det er altså måder, hvorpå du kan søge efter mere end, end bare det, du skriver ind i et søgefelt. Og øh, du kender formentlig det at søge efter noget i Excel. At få søgeboksen frem, det gør du heroppe i højre side af hjemfanen. Hvis du trykker her og trykker på søg, så kommer den her boks frem, der hedder søg og erstat. Her kan du så vælge mellem at søge eller erstatte. Og øh, i den her video der vil vi bare tale om at søge, men det er altså de samme principper der gør sig gældende når du skal erstatte. Her der kan du så skrive noget ind som Excel finder frem til dig, hvis det er i arket. Over her i det her ark, der har vi i venstre side nogle produkter og så har vi lagerstatusen på det produkt. Så hvis vi prøver at søge efter et produkt og trykker på find næste, så bliver den her celle, der indeholder det, vi har søgt efter, den bliver altså markeret og valgt. Så øh, hvis vi trykker på Find Næste igen, så er der altså den, der bliver valgt, kun fordi, at det er den eneste celle, der indeholder JMB 200, som vi har skrevet her i søgefeltet. Men man kan altså bruge nogle tegn til at hjælpe sig lidt, når man, øh, når man skal søge efter ting i Excel. Og det kunne for eksempel være, at hvis vi nu ikke kender al information omkring det, vi søger efter. Hvis vi nu ved, at det vi søger efter, det starter med j og og derefter så ved vi at det slutter med to nuller. Så kan vi ikke bare skrive j00 ind. Det kommer der i hvert fald ikke meget godt ud af. Vi kan prøve. Og så kommer der så ikke noget frem, fordi der er ikke noget der hedder j00 i i de her produkter eller på noget andet sted i det her ark. Så vi skal altså hjælpe Excel lidt på vej. Vi kan ikke bare gå ud fra at Excel ved præcis hvad vi mener når vi skriver det her. Så vi skal altså bruge nogle tegn der kan erstatte en masse andre tegn. Og til det så er der det her tegn. Den her stjerne og så er der altså et spørgsmålstegn. Og de to tegn dem kan vi bruge til at hjælpe os når vi skal søge. Så det er altså wildcards, de her to tegn. Hvis vi prøver at bruge det første wildcard, det er den her stjerne og den erstatter ikke kun et tegn, men den erstatter mange tegn. Så hvis vi skriver den ind her, så kan der på den ene side af wildcardet stå j, og på den anden side stå to nuller. Og det betyder altså, at stjernen her kan erstatte b2 eller mb2. Den kan også bare erstatte to. Så det vil sige, at hvis vi prøver at søge nu, så bliver den her værdi fundet, juj 300. Så det betyder altså, at stjernen i det her tilfælde, den erstatter... U'et og J'et og tre-tallet her. Hvis vi prøver at trykke på find næste igen, så kommer vi lidt længere ned. Og her der kan vi så se, at den her stjerne, det her wildcard, det kun erstatter et-tallet. Så det vil sige, at det der står her, det svarer faktisk til lige i den her konkrete situation, at der havde stået et her, og så havde vi søgt efter J100. Og det er så slutningen på, hvad der står i den her celle. Det vil sige, de her KK -K det vil, det vil slet ikke være kommet med i søgningen Fordi vi vil godt bare kunne have fundet Denne her værdi Ved at søge efter J100 Men fordi vi brugte et wildcard i stedet for Så finder den altså værdien her Hvor wildcardet Stjernen her erstatter et tallet. Og hvis vi prøver at trykke igen Så kommer vi videre til øh, Faktisk det lidt den samme situation Fordi her Der gælder den så flere veje Fordi Wildcardet, det erstatter nu tretallet, men det erstatter faktisk også på en anden måde kudet, øh, Q'et, og tretallet, i det der både er et J et her og et J et her. Men lad os prøve at gå videre til den her søgning igen, fordi den er faktisk lidt interessant. Fordi når vi nu har, har søgt med det her wildcard her, så kommer den her også med. Men lad os sige, at vi kun vil have resultater frem, der starter på J og slutter på 00 så kan vi ikke bruge det her wildcard faktisk, for det hjælper os altså ikke øhm, fordi den her, det her resultat vi har fået frem her, jamen det starter jo ikke på j så hvis vi, hvis vi vil have den form, for, den, den form for resultat frem, så skal vi altså bruge det andet wildcard spørgsmålstegnet, som i stedet for at erstatte flere tegn, kun erstatter et tegn, og hvis vi skriver det ind tre gange så kan vi jo se i systematikken i de her øh, de her produkter, at der altså er, er tre bogstaver og tre tal. Og øh, de sidste to tal, de skal jo så være 00, og det første bogstav, det skal være et J. Men derimellem kan de her tre tegn altså være præcis hvad det skal være. Men det kan altså ikke være mere end tre tegn. Det vil sige, at i søgningen, der bliver resultatet nødt til at starte med j og slutte med 0.0. Det er, der er ikke noget med at kunne få snit her resultat frem i det, at det ikke starter på j. Så lad os prøve at trykke på find næste. Og så får vi faktisk mange af de samme resultater frem. Men, øh, men det resultat, som, som jeg pegede på lige før. Det får vi altså ikke fra. Og det er altså det resultat, der står lige her. Så det vil sige, at hvis jeg trykker på find næste nu, så øh, hvis jeg bare havde brugt det andet wildcard, altså stjernen, så ville markøren have blivet placeret hernede. Vi ville have valgt celle A21. Men det gør vi ikke, fordi det er altså ikke noget, som den her søgning kan finde. Ikke med brugen af de her tre spørgsmålstegn som wildcards. Og... Øh, Wildcards kan være mere anvendelige, end man skulle tro, især hvis man forbinder det med astat, altså søg og erstat, fordi at udover at kunne søge med wildcards, så kan man altså også erstatte med wildcards. Kun du lide det her tip til Excel, så anbefaler jeg dig at prøve vores gratis online kursus af. Klik ind på proximo.dk-youtube og prøv det af med det samme. Du finder også linket i beskrivelsen under videoen.